Hvad så allesammen? Velkommen til Krav til FIFA, velkommen til en ny video. Det er altså episode 2 af min agtige forfødt FIFA noget Road to Glory, halløjsa, whatever. Nu får jeg en besked, hold kæft, hvor er det fucking typisk. Nå, whatever. Vi skal altså spille noget mere sæsoner, hvor vi altså har en lille challenge. Og i dag er jeg altså sammen med min lillebror. Og den kommentar, der fik flest likes, som altså var den forfødt, jeg skulle lave, det var altså flødeskum. Og ikke nok med det, så var det altså min lillebror, der skal smide den i hovedet på mig. Det vil sige, når jeg lukker et mål ind, så skal min lillebror så fyre mig ind med flødeskum. Så det bliver meget sjovt at prøve. Så yes, lad os bare komme i gang. Yes, vi fik altså nogle kommentarer fra jer, der så sidste video. Og vi har altså fundet to hold, som vi skal spille med i den her episode her. Den ene, det var altså Chelsea. Jololo. Så dem skal vi altså have i første kamp med. Så yes, let's go. Oi, så har vi altså sat os her. No fucking way. Så er det Remy. Remy! Ja! Du skal ikke. Ups. Oj, jeg tror lige, der var ikke igen, mand. For satan. Åh, fodsbanken. Hul kort, det er mig, lad dig være. Hvor der er hende ved siden, så er det meget bedre til det der. Så jeg siger. Hvad det går, der kommer. Ui. Oh, yeah. Oh, shit. Oi. Oi, dada. Det går lad. Oi. Pedro. Oh my f... Oi. Det var lækkerier, det der. Fabregas igen. Ah, kom igen. Oi. Come on. Courtois. Så? Courtois. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja. Yeah. Well. Bang. Kom, på siden af hovedet. Yay. Jeg vil ikke selv have det. Vi fortsætter. Ej, nej, er det? Er det bare bærskum? Nej, det er flødeskum. Nå, kan man godt spise det? Det er så fucking koldt på kinden, mand. Ja, selvfølgelig kan du spise det. Åh, ja, det er fryser så. Flødeskum. Det er koldt på hånden. Flødeskum smager faktisk godt. Okay, jeg skal lige ud og tage det af. Det her er den mest ubehagelige følelse, jeg nogensinde har prøvet. Så. Kom så, Costa. Kom så. Ja, og i dybde. Hazard, du er da... Hvordan fuck kan han være træt, Hazard, mand? Øj, han fortsætter! Det er da utroligt, mand! Det er første kamp. Yes, vi fortsætter altså her. Det andet mest foreslåede hold var altså Viborg, som I kan se her, så yes, det bliver jo... Det kommer til at gå galt. Men yes, let's go! Yeah! Yes, som I kan se her, så kunne vi altså desværre ikke finde nogen modstander med Viborg overhovedet, så vi kommer til at vælge et andet hold, og der var faktisk 5 andre hold, der på altså lå sammen på en tredjeplads om at være det mest, det hold, der blev stemt mest på, og det var altså Derry City, Drogheda United, Bayern, Al-Shabaab og Liverpool. Så vi kommer altså til at trække et nummer mellem 1-5, og det gør vi lige med det samme ind på der random.org. I kan ikke se, jeg gør det lige nu. Jeg lover selvfølgelig, at min lillebror kan confirm, at det er 100% legit. Vi tager altså nummer 2. Og nummer 2, det er altså Drogheda United. Yes. Det bliver sjovt. Okay.
Vi kunne ikke finde nogen her, så vi prøver igen. Yes, nu prøver vi altså mellem 1-4 i stedet for, og det blev nummer 4. Nummer 4, det er altså Liverpool, så der tror jeg godt, vi kan finde nogle hold i hvert fald, men yes, lad os komme ind og få styr på det med det samme. Yes, her har vi altså hold, vi skal spille med, det er som sagt Liverpool, så yes, lad os komme ind i en kamp. Nå, let's go. Ja, det bliver altså god gammel klassiker, United vs Liverpool. Og Liverpool ligger hårdt ud med Sturridge. Så kører vi. Sturridge, hvem har vi i dybden? Det er fucking James Milner. Well, Milner, han tager turen. Ui. Ui! Ui! What? Så kører vi Sturridge. Masser af fart. Masser af fart. Ref! Tak skal du have. Vigtigt. Vigtigt, vigtigt, vigtigt. Coutinho. Ja tak. Oishi. Der var den der kraftedeme mand. Sådan der. Okay. En sejr. I'll take it. Ja, efter min sidste modstander var sådan en kæmpe pussy. Hvad så? Boateng 90. Det er sindssygt. Men yes, efter min modstander var sådan en kæmpe pussy. At gå ud efter jeg kom foran 2-0 efter at have været 30 minutter eller sådan noget pis, så ja, så tænkte jeg, ved du hvad, der kan vi sgu ikke bare lave en episode med om min modstander ragequitter, så vi tager endnu en kamp med Bayern, som altså var et af de fem hold, der også blev opmålet mest, altså, eller en af de fem hold, der også blev opmålet tredje mest, så yes, let's go. Come on. Shit, man. Okay. Det tror jeg. Det var ham, der lige skød. Oj, Müller. Oh. Ref. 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 Straffespark til os. Ja, Lukas, jeg har fattet den. Øj! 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 Levan! Jeg troede lige, han brændte den der, mand. Middag. 250! Øj! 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 Sæt af! Sæt af! Fuldstændig sat af, mand. 3-0. 3-0 til os. Jeg er ikke så varende nu. Nej. Jeg tror, jeg har en god tak. Hvad tror jeg sagde? Fuck off, fuck off. Oh my fuck, er det der en fucking joke? Well, jeg har lukket 2 mål ind i den episode her. Begge to har været fuldstændig målmandsdrop. Nå. Ja, flødeskum. Let's go. Okay, min modstander gik faktisk ud af kampen. Min modstander gik ud af kampen. Du fik det på hænden, Lukas. Wow. Nom. Hvorfor fanden går han ud? Han er lige reduceret til 3-1. Kæft, det er ulækkert. Så er det på hætten. Han er lige reduceret, så går han ud af kampen. What the Okay, jeg går lige ud af vandet. Så kunne jeg det mindste have undladt at score det fucking... Oh my god. Well,
Vi vandt! Altså, yes. Men ja, jeg er selvfølgelig ked af, kan man sige på en eller anden måde, for jer, der skal se videoen, at der måske ikke var så meget craziness over det her, fordi min modstander simpelthen bare ikke er god nok. Så det bliver selvfølgelig lidt sjovere. Den her serie bliver lidt sjovere, jo længere hen vi kommer, fordi vi kommer til at møde svære og svære modstandere. Men yes, jeg håber i hvert fald, selvom det ikke var sådan en fuldstændig vanvittig episode, så håber jeg stadig, at I har nydt den rigtig meget i hvert fald. Så ja, så er det jo ikke rigtig andet at sige, at i næste episode, hvad for en challenge skal jeg lave der? Skriv det ned i kommentarfeltet, så vil jeg lave den med flest likes. Og skriv, hvilke to hold jeg skal spille med os næste episode, og de hold med flest likes vil jeg også spille med. Så ja, igen, ked af at det ikke blev til så meget igen. Jeg havde også forventet, at det ville blive helt crazy, men sådan er det jo. Men tak til min lillebror Lukas for at ville join mig. I kan tjekke hans kanal ud, der er en link til den nede i beskrivelsen. Og ja, så er det igen at sige, at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, til den. Subscribe hvis I vil se mere. Og vi ses. Well, jeg står lige her, efter vi er optaget i episoden, og prøv at tjekke et rod, der er blevet lavet faktisk. Aha. Vi kan se hernede på gulvet, ligger der lige lidt her omkring os. Ja, jeg lige hister her. Min lillebror fik noget på hætten, og ligger også lige noget lidt der, lidt på mit lagen også. Så ja, det er jo super. Så yes. Men ja, igen, tak fordi I så med alle sammen, og vi ses.